Som I nok ved, så har vi jo lavet elbiler i flere år her hos Gortensgaard, men lige nu der er vi faktisk blevet autoriseret servicepartner af det bilmærket BUD. Og det betyder, at vi kan lave service for dig, når du har en BUD-bil. Og vi får dem egentlig også som lånebiler i nogle afdelinger, så du kan komme ud og prøvekøre en BUD-bil. Og det er ikke kun service, vi laver på bilerne, det er selvfølgelig både service og reparation, skadesarbejde. I takt med, at BUD-bilerne bliver udbredt på de danske veje, jamen så udvider vi selvfølgelig også, så vi kan servicere din bil rigtig tæt på dig. Uanset om du er kunde her hos Gortensgaard i dag, eller bliver det i fremtiden, jamen så udfører vi selvfølgelig service, reparationer og skadesarbejde på alle bilmærker på alle vores værksteder.